Han er jo stjernepsykopat. Hvorfor skal jeg mene for et eller andet? Han kan jo ikke have et barn. Han er nemlig at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rest, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der er blot. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det gør mig sådan som mig. Jeg skal have barn. Jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Vi skal nok få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis vejret. Jeg har intet gjort. Intet. Når der søren er blevet kidnappet, tror jeg, jeg vil stå og lyve om det. Hvad fanden, Jesper? Hvor er han? Du har fucking givet dig, hvor er han? Han er ikke død. Hvor er han så henne? Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Ja, det er det! Men der er nogen så dejlige i dig. Og når du tager det op, så tager jeg lige med dig med jer! Hvad er det for et menneske, mand?